Scenen er sat. En moderne svinefarm på Midtsjælland. I den stald her, der har jeg holde inde, som skal bruges til avlsdyr i min sobesætning. Kim Kjær Knudsen er svineproducent. Jeg producerer svin til køledisken i supermarkedet til at konsum med forbrugerne. Han har beskæftiget sig med grise hele sit liv og ejer nu den store svinefarm af Linde Maglegård, hvor han har 5.500 grise i alle størrelser. Med så mange griser omkring sig er det vanskeligt at knytte helt tætte bånd til dyrene. De navne, jeg tildeler dem, det er bare numeriske navne. Og selvom det er foder, fed og færdig, er grisens velfærd dog stadig vigtig for Kim. Min personlige holdning er, at hvis grisen er vel tilfreds og føler sig godt tilpas, så har min gris det godt. På Landbohøjskolen i København kører teaterstykket Ach du Lieber, hvor 7 økologiske frilandsgrise er en del af skuespillertruppen. Efter sidste forestilling bliver skuespillerne slagtet, tilberedt og serveret for dem, som gerne vil vide, hvordan en ægte skuespiller smager. Så jeg tror ikke på, at de grise smager anderledes end min gris her. Så er det kun fordi, at der har været en anden kok ind over dem. Ja. Skal der lige have lidt her på maven? Idémand og instruktør Thomas Heilesen har knyttet tætte bånd til de firbenede skuespillere i løbet af deres liv. Det her, det er ikke en forretning. Altså det her, vi har gjort her, det er jo et slags sæt tingene lidt på højkant, ikke? Hvis det her skulle gøres op i penge, så er det altså nogle meget dyre grise, dem her. Jynke, som ligger lige så fint og sover. Ligesom hos Kim i Ringsted går man her også meget op i grisenes velbefindende. Man har dog valgt at gøre lidt ekstra ud af det, og det er der en grund til. Det er min egen holdning, at jeg tror, at en gris den smager bedre, hvis man mentalt har det bedre med den forhistorie. Der er muligvis forandringer på vej på Linde Maglegård ved Ringsted. Jeg spiller allerede musik på min gris, så det er der ikke nogen stor forskel på. Min gris er lidt mere moderne popmusik. Men kunst på væggene, det var da interessant.